Nu skal vi på eventyr. Vi skal på et rigtig, rigtig godt eventyr. Med prinsesse og med prins og med en farlig grøn drage. Altså, det her, det er jo en eventyrverden, som vi alle sammen kender. Først så skal man jo lige tage sig en krone på hovedet. Og så skal man jo gå ind i eventyrland. Og så skal man have, altså måske skal man have sig et gammelt slot. Og det har jeg fået Frederik til at tegne til mig. Så Frederik har tegnet et rigtig gammelt slot, der er på toppen af et højt bjerg. Og så kommer der en prins ridende på sin hest. Og så går prinsessen ud på terrassen. Og så ser hun jo prinsen. Wow, hvor godt. Og prinsen ser prinsessen. Og så siger han til hende, hop lige ned fra terrassen. Ja, siger hun, men det er altså ikke så nemt. For der er en kæmpe stor grøn drage, der bare vogter mig. Men se, så er prinsen jo klog. Han har en sten i lommen og en kæmpe stor slangebøsse. Bing! Så skyder han en sten lige op i dragen. Og så bløder dragen med grønt, mærkeligt slimet blod og ligger. Og så hopper prinsessen lige ned i favnen på ham, og så rider de afsted, og kommer altså til at blive gift, og det bliver alle tiders. Men dragen er ikke helt død. Den ligger med respirator på, fordi så kan den bedre få trukket vejret. Og hvad der sker efter eventyret, det ved man aldrig. Men melodien går sådan her. La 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 la. Siger dragen. Og der kan I godt se, sådan en melodi, den springer op og ned og op og ned. Og derfor tror jeg også, Frederik, han har tegnet en masse bjerge omkring slottet. Fordi det er hele tiden sådan noget hop op, hop ned, hop op, hop ned. Og sådan er det også i teksten. Og så skal der også være sådan en melodien. Samtidig hænger tekst og melodi skægt sammen på den måde. Og jeg tror, at de kommer til at leve så lykkeligt til deres dages ende. Og I kan jo selv tænke, hvad det er for et land, de egentlig bor i. Det melder historien ikke noget om. Rigtig god fornøjelse med at se tegnefilm nu, og måske spille det selv som teater. God fornøjelse. Er der nogen, der vil være med til at spille skuespil? Yeah! Altså, det handler jo om en prinsesse. Hvem kunne tænke sig at være prinsesse? Det er jeg. Jeg har et rigtig fint prinsessestemme. Ah, det er godt. Og hvem kunne tænke sig at være prins? Mig. Charles. Prins Charles. Godt, Charles. Lyder flot. Og hvem kunne tænke sig at være den farlige drage? Det er mig. Baller Helge. Ja. Nå, Askefis, er du klar til at være prinsesse? Yep. Godt, så tag bare tøj på alle sammen og vær klædt ud. Okay. Ja. Og så starter vi nu. På et højt bjerg lå et gammelt slot. Med en smuk prinsesse. Med en skarp sten og en ella stik.
hånd og bredte armene ud. Ja. Smut. Og så var hun hans prinsesse. Brud. Sådan skulle man have. Med respirat.